Hej, jeg er Ditte fra Words Alive, er tekstforfatter og tekstrådgiver. Den her video skal ikke handle særlig meget om arbejde, den skal handle meget om det der med, at man skal have hele sit menneske med. Man skal hele sig selv med, når man arbejder, og jeg er stadig ved at finde ud af, hvordan at jeg får de kunder, jeg vil have. For jeg er ikke interesseret i kunder, som har nogle fuldstændig urealistiske forventninger til, hvordan jeg kan skrive en tekst, og hvor hurtigt jeg kan skrive den. Der findes helt sikkert tekstforfattere, der kan gøre det på en halv time, men jeg arbejder bare på en anden måde. Som jeg skrev til en i går, jeg skrev til et reklamebureau, en rigtig sød kvinde, der sagde tak for din præsentationsvideo. Jeg har lige brug for lidt mere uddybende materiale for at finde ud af, om vi kan bruge det som freelancer. Så sendte jeg hende mit CV og et kort resume, hvor jeg ligesom beskriver mine kernekompetencer. Og det er en rigtig god opgave, fordi så når man bliver bedt om at beskrive spidskompetencer, så kommer man jo i tænkeboks. Så jeg satte mig ned og tænkte, hvad er det, jeg kan, der adskiller sig fra den måde, andre arbejder på. Jeg strider altid imod, hvis nogen siger, at du skal bare skrive det. Altså hvis muligheden er for, at jeg kan tage hen til kunden, og hvis jeg skal anmelde en hovedpude, for eksempel i et eller andet luksusbrand, så vil jeg altså hen og ligge på den der pude, og mærke den, og virkelig fornemme den. Det er min spidskompetence. Og hvis jeg så af en eller anden grund, som det var tilfældet for ikke så lang tid siden, der havde jeg ikke mulighed for at kontakte kunden. Men det jeg så gjorde, var, at jeg brugte min Facebook-profil til at spørge ud i mit netværk, hvad slås I med jeres hovedpude om natten? Hvad er det bedste ved jeres pude, og hvad er det værste? Jeg fik bare sådan en rigtig, rigtig god svar tilbage. Plus at en af dem svarede, at hun altid rejser med sin hovedpude. Hun kan simpelthen ikke sove med andre end lige den. Så det her med at researche til at gøre teksten stærkere, også på en måske lidt utraditionel måde, fungerer rigtig fint for mig, fordi at jeg kan gøre teksten meget stærkere, mere levende og mere fængende, når jeg trækker på mine små fokusgrupper derude i mit netværk, eller når jeg tager ud og føler på materialet af det produkt, jeg nu skal skrive om, og selvfølgelig også, hvis det er muligt, taler med de folk, der elsker at fortælle om deres produkt, og som har en kæmpe viden om, hvordan det er lavet, hvor det er produceret, og hvad den særlige historie er, som jeg kan tage med ind i min tekst og farve teksten med. Så jeg kan bedst lide at arbejde med virksomheder, hvor der er tid. Det er simpelthen den største fordel ved at være freelancer, det er, at jeg har noget mere tid. Jeg vil hellere tjene måske en halv time eller en time mindre på at tage ud og researche, fordi det er klart, at det ikke altid, at virksomheden har interesse nødvendigvis i, at jeg løber rundt og leger detektiv og researcher så dybdegående, som jeg nogle gange gør. Men jeg synes, den tid er givet så godt ud, fordi målet er for mig, at kunden skal kunne fornemme og mærke produktet igennem min tekst. Det er mit mål. Så jeg ser frem til, at det vælter ind med opgaver, hvor der skal beskrives produkter på den her måde. Sådan lidt mere beskrivende, journalistisk. Det kunne være spændende at udfordre måden at tekstforfatte på. Det kunne faktisk være rigtig interessant at gribe og eksperimentere noget mere med måden at skrive tekster på. Men helt by the book, det kan jeg også. Ha' en rigtig dejlig dag. Hej hej.